Hold kæft, hvor er det gode. Nu når vi har det her svære, kan vi godt lige lave lidt flæskesvære. Vand, salt, så tager vi flæskesværene og smider dem her i. Nu skal det koges, til det bliver møre. Så er flæskene blevet møre, og dem tager jeg og smider over på en bakke, og lige lader dem køle lidt af, inden jeg smider dem i min airfryer, så det kan ligge og tørre. Sådan. Det ser ikke så appetitligt ud nu, men det bliver det, det lover jeg. Så, nu ligger vi lige sværene her, og de må ikke ramme hinanden. Her skal det ligge væk fra hinanden. Sådan. Og sådan. Vores flæsk her skal ligge her og tørre, til det er fuldstændig knæstørre. Cirka 4 timer ved 90 grader. Vores flæskesvær har nu dehydreret, og det ser rigtig fint ud. Så nu skal vi have den ind og blive sprød. Nu skal I se her. Vi åbner for vores airfryer, og kommer de tørrede flæskestykker. Lige fordeler dem, sådan så de ikke rammer hinanden så meget vi nu kan selvfølgelig. Sådan. Så lukker vi. Vi giver den 12 minutter ved 200 grader. Kører. Det bliver godt det her. Det bliver rigtig godt. Dum, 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 dum. All right, everybody. Det var den gang man hørte scooter. Gamle, gamle dage. Kom nu. Så kom den der. Så er der altså sprøde flæskesvære. Prøv lige at se det her. Det ser meget pænt ud. Det vil jeg gerne sige. Jeg tænker, at det er klar. Eller hvad? Jeg skal lige tjekke, om det er klar. Det er det. Nu tager vi vores flæskesvære op. Det her, det er simpelthen så fantastisk. Og vi smager altså først på den, når det er kølet lidt af. Fordi lige nu, der er det, ja, 200 grader varmt. Så er tiden kommet til, at jeg for første gang skal smage flæskesvær. Jeg lyver ikke. Okay, jeg lyver lidt. Jeg har smagt den før. Jeg har spist mange af den før. Det her, det er snorlige. Fuldstændig luftigt. Sprøget. Lækre. Noget man også kan, det er at give dem lidt sort peber, eller lidt løgpulver, eddikepulver, og give dem sådan sour cream, onion-agtig smag og alt det. Nu ved du, hvordan man laver flæskesvær i airfryer. Det er altså ikke så svært.